En typisk morgen på os, i hvert fald i hverdagene, når vi underviser, er ved, så står vi op ved en 6:30-tiden. Og så fordi vi ikke kan nå op på skolen som morgenmad, så har vi selv sørget for at have lidt hernede. Vi har til lidt havregrød, der er nogen, der køber nogle Coco Pops en gang imellem. Og så laver vi det her, drikker noget kakao, fik vi på et tidspunkt. Og ellers bare at gøre klar og cykle afsted mod skolen. Ude på Bijou har vi undervist i matematik. Jeg har undervist sammen med Christian og Katrine. Vi var lidt i tvivl, om vi skulle vælge, eller jeg var i tvivl, om jeg skulle vælge matematik eller engelsk, da vi blev spurgt i starten af forløbet, hvad vi helst ville. Men jeg kom så frem til, at matematik ville være godt, fordi at jeg tror, at det er sådan relativt internationalt, og det var ligesom det, der havde min interesse. De har været rigtig søde, og de var rigtig glade, og de er stadig rigtig glade, hver gang vi kommer derud og råber vores navne, og råber teacher, teacher, eller mwalimu, mwalimu, som er teacher på Swahili. Man føler sig rigtig velkommen, og de er glade, og de tager seriøst, og de vil gerne lære. Det er rigtig, rigtig godt at komme ud til. Efter skole tager vi ud og spiser hos en lokal mamma, hvor hun serverer lokal mad. Det er typisk noget pilau eller en eller anden form for curry med fisk eller kylling. Det er rigtig lækkert. Det bliver serveret med lidt ris eller brød eller salat. Og så sidder man på gulvet inde i hendes stue og spiser med fingrene, med højre hånd. Man må ikke spise med venstre hånd, det er meget upassende og uhøfligt. Efter at vi har spist frokost, så går vi tilbage. Så har vi et lille klasselokale på HOS, hvor vi har undervisning. Vi har typisk Swahili, eller også har vi undervisning med vores HOS-lærer. Med Swahili, der lærer vi jo selvfølgelig sprog. Vi lærer grammatik og gloser, og det er virkelig imponerende, hvor meget man får lært. Jeg var virkelig overrasket. Jeg er stadig overrasket over, hvor meget vi har lært. Jeg var lidt skeptisk over Swahili i starten. Det er ikke, fordi jeg altid har været vildt sproglig. Men vores underviser er virkelig dygtig. Han hedder Rashid. Og jeg er virkelig overrasket over, hvor meget vi har lært. Det har virkelig været godt og omfangsrigt. Efter sådan en undervisningsdag, hvor vi først har været på skolen og så har haft timer, plejer vi at spille volley. Der er en rigtig lækker volleybane over på SAS. Og det er sådan noget, alle går op i. Altså, det er ikke de færreste, der har gået til volley derhjemme. Men så er det som om, at vi bliver bedre i fællesskab og udvider langsomt spillet med flere og flere regler. Og om onsdagen er der så fodbold, hvor staff spiller mod højskolen. Der er en fodboldbane ude bag ved højskolen, hvor kampen bliver spillet. Og det er typisk, det samler typisk alle. Det er både overraskende mange piger, der spiller med, hvilket er rigtig fedt. Og det synes staff også er fedt, for de er slet ikke vant til piger, der dyrker sport. Og så kommer man ud, og man sidder i aftensolen og kigger på. I hverdagen sidder vi typisk og spiller spil. Det er også vores chance for lige at sidde og hygge med resten af skolen, fordi vi har et separat program. Så det er rigtig dejligt, og man føler sig virkelig, virkelig velkommen på skolen. Der er intet der.